Holeby på Sydlolland bliver porten til Europa med den nye Femern-forbindelse. Holeby er den 6. største by i Lolland Kommune, og byen har meget at byde på. Holeby er en by med store muligheder. Det er et skønt sted at bo og leve midt i de skønne naturområder, og ikke mindst de mange slotte og herregårde, der ligger nær Holeby. Spejderne nyder også godt af de dejlige omgivelser. Det er her, man får den bedste start på livet. Det er her, hvor vi i landsbyordningsregi tager hånd om jeres børn fra de helt små via dagpleje over til institutionerne. Det, der er særligt ved det her sted, det er det lokale initiativ og det lokale engagement. Holeby byder på et bredt foreningsliv for børn og voksne og ikke mindst seniorer. Holeby har blandt andet en BMX-bane, spændende aktiviteter omkring lufthavnsområdet med faldskærmsudspring, svævefly og modelflyvning. Her i Holeby her er vi meget privilegerede. Vi har fodboldbaner, og vi har en stor hal her, og vi har en gymnastiksal, så der er mulighed for at drive mange forskellige slags sport. Vi kunne godt ønske os, at der kom nogle nye tilflyttere til byen, som kunne deltage i foreningslivet. Den gamle skole er nu etableret som Holeby Medborgerhus. Her afholdes fællesspisninger, møder, foredrag, musik og meget mere. Jeg synes, at erhvervslivet fungerer godt. Jeg er blandt andet med i et par netværksgrupper lokalt hernede. Der er stor entusiasme og vækst i øjeblikket. Vi er en virksomhed, som producerer grøntsagsfrø i samarbejde med en masse danske landmænd. Vi flyttede til Holeby, fordi muligheden bød sig med gode faciliteter og samtidig være tæt på de danske landmænd. Du skal købe hus i Holeby, fordi priserne er små. Du får meget hus for pengene, og der er institutioner, der er købsmuligheder, der er skov og natur, og så er det tæt på motorvejen. Og de er ret flinke, dem der bor på Sydlolland.